Hej alle sammen. Jeg vil gerne lave et lille eksperiment, og før jeg kaster mig ud i det, vil jeg gerne lige forklare, hvad det går ud på. Der har de seneste par dage været en kæmpe debat omkring ytringsfrihed, muslimer, demokrati, islam osv. så ikke noget nyt der. Men jeg synes bare, at vi er nået til et sted, hvor det er rigtig svært at have en diskussion eller en debat, hvor det foregår på et respektabel måde, hvor man faktisk respekterer det, man taler med. Jeg synes, det hurtigt går hen og bliver til sådan noget mudderkast, hvor det går ud på at sige hinanden til, tale grimt osv. Og det eneste, det fører til, er had blandt mennesker. Det er ligesom, jo dummere det er, jo mere opmærksomhed får det. Og jeg tænker, det kan umuligt gavne nogen. Eller kan det? Sidder der nogen, der tjener på det? Sidder der måske nogle journalister, politikere eller et forlag, som skal til at sælge nyheder, bøger eller få stemmer og klapper i hænderne, hver gang mennesker slås? Det vil jeg rigtig gerne prøve at finde ud af. Som et eksperiment går ud på, først og fremmest at finde ud af, om det er nemt at skabe splid og had blandt mennesker, og derefter kan jeg så udnytte det til min fordel. Lad os prøve at finde ud af det. For at kunne skabe splid, har jeg brug for at skabe et fjendebillede. Og i princippet kunne det være hvad eller hvem som helst, men det som skiller vandene for tiden er debatten omkring digteren Yahya Hassan. Så lad os bruge ham og udnytte situationen. Jeg laver nu en Facebook-gruppe, som jeg kalder Yahya Hassan ved ikke noget om islam. Jeg vælger side, så jeg fremstår troværdig for den ene part. Det vil også gøre det nemmere for mig at fremprovokere en slåskamp. Endnu et billede, der har været under redigering, og lad os poste det her billede sammen. Lad os se, hvilke reaktioner der kommer på det. På lidt under 2 dage er vi allerede op over 4.300 likes. Nu skal vi udnytte al den opmærksomhed på siden. Jeg har en video på YouTube, som hedder Når vi taler, som er på 4.000 views. Den skal vi nu lave reklame for. 3 dage efter vi postede videoen på siden, har den fået over 440 likes. Og så har den rundet 7.210 views på YouTube, så det svarer til mere end 1.000 views om dagen.